Her har vi så Joachim, der gerne vil fortsætte. Ja. Og hvis vi siger, at vi har A i anden plus B i anden, det er siderne, og så plus og 2AB, det er så lige med 4 gange, det er 4 trekanter, og så finder vi så arealet af dem. Gange med A, gange med B, plus C i anden, da det er firkanten. Så skriver vi den op igen, hvor vi så forkorter den lidt, hvor vi så tager og skriver det sammen igen. Så for forkorte den lidt, så fjerner vi 2AB på begge sider. Så til sidst, så får vi en sætning, der hedder AN plus BN lige med C i anden. Og det er Pythagoras læresætning.